Hende jeg er besøgsven for nu, hun skulle flytte på et tidspunkt. Hun solgte sit hus og skulle flytte lejligheden. Og hun havde jo så spurgt mig, om jeg vil hjælpe hende. Og jeg er faktisk sådan lidt systemmenneske, så jeg kan godt finde ud af at pakke ned og pakke ud igen og så videre. Så jeg vil godt hjælpe hende. Og så tog vi jo så, jeg så tænkte, vi kunne egentlig gøre det, at vi startede lidt ud med at pakke de køkken ned og de badeværelser, sådan de fleste ting. Og så få dem ned i weekenden, og så få de tøj med også, og så når flyttefolkene kommer på mandag, så er det alt andet, der skal. Så var hun ligesom startet, og så kunne hun gå dernede i weekenden og få lidt på plads. Og det fik vi pakket ned og så videre, og jeg fik min mand til at køre de der kasser ned. Og så kunne hun gå der i weekenden. Og så mandag morgen, så ringede hun til mig. Grete, skynd dig, kom, du bliver så nødt til at skynde dig. Hvorfor? Altså, jo, jeg kan slet ikke. Flyttefolkene kommer om en time, du bliver nødt til at komme og hjælpe mig. Og så kom jeg, og flyttefolkene, de kom jo så en time senere med flyttekasser og så videre. Og så gik der ikke lang tid, så sagde hun, nu får du altså lov til at være alene med flyttefolkene. Nu går jeg ned i min lejlighed, så kan I klare resten. Og ved du hvad, det synes jeg simpelthen var så stor, både tillid og alt muligt, at hun ligesom, ja, lod mig styre.